Hej Ida, og velkommen til Oscars store quizshow. Jeg har fuldstændig klædt på til lejligheden. Hvis ikke du har, shame on you. Du kommer til at blive stillet 4 spørgsmål, hver med 4 valgmuligheder. Hver valgmulighed kommer til at have et tal, der er knyttet til den valgmulighed. Du skal huske, hvilket tal det er, at det rigtige svar har. Jeg kommer nu til at stille de 4 spørgsmål. Vi starter med spørgsmål A. Hvilket land har flest beboede øer? Er det nummer 1, Sverige, nummer 2, Indonesien, nummer 3, Norge eller nummer 4, Filippinerne? Spørgsmål B. Hvad er verdens længste flod? Er det A, Amazonfloden? Er det nummer 2, Nilen? Eller er det nummer 3, Yangtze? Eller er det nummer 4, Mississippi? Floden. Mississippi-floden. Jeg tænker ikke, Mississippi er den flod. Spørgsmål nummer 3. Nu bliver det seriøst. Hvilket grundstof har det kemiske symbol AU? Er det 1, sølv? Er det 2, aluminium? Er det 3, guld? Er det 4, argon? Og sidste spørgsmål. Spørgsmål 4 går på, hvilken planet er den største i vores solsystem? Er det 1, Saturn, 2, Jupiter, 3, Uranus eller 4, Neptun? Held og lykke med det. Koden skal du bruge i et skab i Skårup Fitness Center. Jeg giver dig, hvilket skabsnummer det er, og du har selv lige fundet ud af koden forhåbentlig. Tak for at se med. Oscars quiz er hermed slut.